Jeg lader ikke det her ske, med at vi ikke sælger noget. Det gør jeg ikke. Det kan jeg ikke. Nej. Altså, vi skal Det ikke skal lykkes. noget, vi har. Jeg håber, at folk tager godt imod det. At folk går hen, og så rører de tingene, og så siger de, okay, shit, det er lækkert det her. Og så siger de, wow, det her det er faktisk også ret lækkert, og så kører de egentlig bare videre, og så opdager det hele bare lækkert. Og så forventer vi også, at de bare elsker vores selskab. Når vi sådan står sammen og fusionerer, og får folk til at føle sig hjemme og har det godt. Ligesom hernede i kælderen. Hvis vi kan få den vibe, vi har hernede, ude på standen, så er mission nærmest accomplished, ikke? Mit navn er Kasper. Jeg er 26 år gammel. Født og vokset i Koldingområdet. Og jeg har altid haft interesse for tøj. Mit navn er Oliver. Jeg er 26 år. Også fra Koldingområdet. Vi var nærmest tætteste venner i folkeskole- handelsskolen-tiden. Og vi brugte, altså, det var næsten for meget. Det var sådan noget, vores forældre var hinandens forældre, ikke? Altså, det var sådan noget der. Ja. If I start to fall on the way, fall on the way. Just remind me that it's all on the way, it's all on. Det man så plejer at gøre, så plejer man lige at gå ind og kigge. Okay, ham der flot fyr. Like, yes. Bare for at vise, at man lige er der, ikke? Sådan nogle små ting, det er også det, der gør, at folk de bliver lige mindet om, okay, det er det, jeg lige likede. Så går jeg ind og gør det igen. Hvordan åbner man bagdøren? Kan man det? Skal du åbne den måske? Der er ikke nogen bagdør. Nå, okay, så man skal simpelthen ind bagved. Eller hvad? Jamen, jeg tænker bare, om det er... Suicide Doors! 2018, hvad så, mand? Okay, kan du skubbe? Jeg tror aldrig, at en drive now har været mere fyldt op end den her. Den er meget belastet lige nu. Hej, politi. Stille og roligt, Oliver. Der er ingen grund til at raise suspicion. Er det torsdag i morgen? Torsdag i dag. Fuck, jeg troede, det er en dag mere. Jeg er konstant en dag bagud lige pt. Jeg kan så ikke... Jeg tænker ikke rigtig dage, jeg tænker mål, hvornår vi skal nå noget, altså du ved. Vi skal sgu nok klare det hele. Ja. Det er vi gode til. Plejer vi at gøre. Klare til. Vi er jo bare det, vi har lært os selv at være. Som en kældermus. Ja. Eksklusiv kældermus. Ja, vi er ligesom de der mus i... Kældermus. Hvad er det? Er det Askepot? Askepot noget? Hende der taber skoen? Ja. Ja. De der mus, der laver tøj? Ja, ja. Det er også. Bare det, at man skal have alle hatte på en gang. Nu er vi to til at dele dem, hvilket er rigtig rart, og hvilket gør, at vi også skal have et større fokus, men der er stadigvæk mange. Du kan godt bruge 2 hatte mere. Ja, hattebærere. Det er ligesom den her hat i Harry Potter, der bare flyver rundt på forskellige børns hoveder og siger, hvor de hører til henne. Jeg føler nogle gange, at man tager på, og så siger den, regnskab! Og så sidder man med regnskab. Så må vi hellere lave regnskab. Så får du hatten på. Marketing! Nå, okay. Det er jo helt ærligt. Man gør det hele. Samples. Det har stået hjemme i min lejlighed i 3 uger. Det er også irriterende, at det står og fylder så meget, ikke? I en 2-værelses Vesterbro. Og her har vi samples. Fuck, det glæder jeg mig til at se. Til vores første kollektion, der valgte vi at gå igennem en producent, eller agent, fordi at det første gang vi producerer, og vi vidste ikke helt, hvor fanden vi skulle starte. Så en agent, i hans tilfælde, skulle i hvert fald hjælpe med at forklare om tingene, processerne, i hvert fald lige første gang, fordi det er vigtigt at få det rigtigt første gang. Jo mere, hvad kan man sige, naiv man er i første omgang, jo mere slår man sig også på at gøre tingene. De der skjorter, de har fucking bare spil. Det er også det med allermest fedt. De andre, dem er sådan rimelig... Ja, dem har de lavet en gang før ordentligt, ikke?
Okay. Goddag. Okay. Den er kraftet med godkendt allerede Er den der. godkendt? Ja, det synes jeg også. Ja. Kan man se, hvor tilfreds jeg er? Ja, det må jeg sgu give dem. Det har de gjort rigtig flot, det her. Det var helt vildt. Hvad fanden er det for noget stof, det her? Hvad nu? Det er ikke, altså, det er bare, Er det ikke fedt eller hvad? det er bare lidt sådan hårdt. Men er det ikke det, vi har sendt med? Det må det jo være. Så det er bare sådan taget sådan A4-papir, så de bare lavet en skjort ud af det. Nej, altså, det var let bliver og dejligt. bedre. Stof bliver bedre, vi får egyptisk bomuld nu. I Oxford-kvalitet, så det kan kun blive bedre. Men Vi skulle have lavet en test, kan man sige. Ej, hvor er det tilfredsstillende at hænge op. De bukser, når jeg får dem, så skal jeg leve i dem. er det mærkeligt, at man sådan er så oppe og kører over et tøj? Nej, det er det fandme ikke. Det er da ikke man har mærkeligt. lagt så mange følelser i det. Altså, prøv lige at overveje, hvor lang tid vi har brugt på det. Det er ikke mærkeligt, hvad end folk siger. I've been making waves, I ain't treading water. Sunshine on my face in California. Yeah. And now we ain't the same, cause I work harder. Yeah. And I will never change. Jeg kan gøre det mere tydeligt, uden du ødelægger lyset, tænker jeg. Men det er faktisk Det er et rigtig skideflot flot billede, billede, det der. Plug in the way that I zone. Tell all your niggas behave. The kid is now one with the force. No, I ain't playing no games. Banging it out on the low. Vi arbejder jo begge to fuldtid ved siden af. Så vi har fuldtid fra 9 til 17, og så efter klokken 17, så kører vi ind til klokken 2 stykker om natten eller sådan noget. Det er sådan vores hverdag. Det kan ikke hænge sammen i det lange løb. Så målet er jo med, at vi får nok ordre på standen til, at vi kan gå ned på deltid bare. Det skal bare gå. Der er ikke andet for det nu. Det går ikke, hvis det ikke går. Det sagde jeg også til min kæreste i går, hold kæft, men altså, jeg er fandme også stolt af dig. Og fordi at nu har hun lige taget til Kolding, og nu er man sådan alene hjemme i lejligheden, sådan, så føler man ligesom det der, som hun føler hver eneste dag. Falder i søvn selv. Spiser aftensmad selv. Men det er nok en af de ting, der er det mest fucked, egentlig. Jeg har lidt tid til en skid. Det kommer nu! Prøv at åbne og råd ud. I've been expecting you. Nej, hvordan åbner man? Hvad var det, der kom? Den fra Egypten. Okay, super. Hej. Skal man ikke sige, at man er her, når man ikke er her? Det er spændende, det. Står vi bare ikke sammen og kigger ud af vinduet? Vi har virkelig haft nerver på, fordi at producenten her har vi ikke arbejdet sammen med før. Vi kommer her. Kom indenfor. Se på det goods. Nå, Ja. godt. Halløj. Hej. Oliver. Jeg kan se, der står Ishmael på. Jeg havde jo ikke ret label. Okay, det syr jeg bare selv i. Prøv at se, det her, det er jo... Det er blevet rigtig flot, det der. Ja, det må man fandme sige. Holy macaroni. Kvaliteten er, som den skal være. Men finish på håndstikningerne, som logo og sådan ting, det skal udvikles, fordi at de gør ting på en anden måde, end vi gør. Og det skal vi fusionere på den måde, sådan at vi kan give dem næste gang. Det er derfor, man laver samples jo. Ja. Der er lige nogle håndstikninger til... Vi har meget både ære på spil, vi har vores... Stolthed. Jamen, altså, det lyder så latterligt at sige, men stolthed er. Men også, at vi har vores fremtid på spil, fordi lige nu bruger vi nogle år i vores liv, som egentlig, i hvert fald hvad jeg ser i mit netværk, bruges på at gå ud og få fuldtidsjob efter kandidaten. Ikke? Bruges på at gå ud og etablere, købe sin første lejlighed. Og bruges på at træffe nogle virkelig vigtige voksne valg. Og så har vi så valgt at bruge tiden på det her, så på den måde har vi jo
de der 5 år, de nærmest har brugt på at få deres uddannelse, det har vi haft det på spil. Og det er det, vi skal vise hele verden nu, at man kunne lige så godt bruge de 5 år på at skabe sit eget og få succes med det. Gotta keep my priorities straight. Ask them to pray for me. Jeg har gjort meget for, at alle detaljer bare skal være lige i skabet. Så tegner man en sketch. Så går der ikke mere end en lille måneds tid, så er sketchen faktisk realiseret. Jeg har bare lidt nedtur over, at det giver sig. Så jeg har lidt nøjeren på, om det lige præcis siger. Det er 100% 120 merino. Over 100 håndstæng. Hvis I gerne vil have den her, så tager vi den bare til samme pris. Ja, det vil jeg snakke om. Bare finde ud af, hvor mange det skal være. Så er det small, medium, large, XL. Så tager vi en medium og large i Coco. Yes. Og så er det skjorterne. Black and navy. Så tager vi den sorte, ikke? Så det var vores første butik i København, vi kom i. Det er stort! Fordi så kan vi sige til folk, at I kan købe det i Kyoto. Selected styles available at Kyoto. Hvis vi bare får solgt 2/3 af det, vi bestiller hjem nu her, så kan det begynde at rulle lige så stille, så vi har råd til en næste kollektion også. Mange har set os an her den første sæson. Mange har sagt, okay, der er en rød tråd i det, I laver, det er sgu fedt. Fedt, så ved vi det. Gider I se efter mine ting, hvis man ikke tager lidt? Ja, selvfølgelig. Det er ærgerligt. Jeg står hele dagen, og der er ikke nogen mennesker. Så i sekundet, den gravide kvinde skal på toilet. Vælter den. Jo. I said, made the money, dope boy. Making money, make you wanna go, boy. I said, made the money, dope boy. Making money, make you wanna go, boy. I said, made the money. Yeah, I said, made the money. Yeah, I said, made the money. Yeah, I said, made the money. Fuck, det var fandme intens shit, det der. Nå ja, så er der sket noget andet vigtigt. Han er kæmpe, Olli. Kommer han forbi? Ja. I morgen? Nej, prøv lige at se, hvad han har skrevet. I walk this show. Okay, svar. Fuck hurtigt. Der er en gut, der hedder Bruce Pask, som er en ret stor. Han er men's fashion director for Bergdorf Goodman og Neiman Marcus, som er store kæder i USA. Og han er contributor til CQ og andre store men's magazines. Så hvis man har hans validering, hvis man har hans interesse, så har du indkøbers interesse. Altså han er big shot. Hi Bruce, we'll do it Bruce 2018. We look very much forward to meet you. Thank you. Bum. Altså det skal bare være vores liv. Det kan simpelthen ikke være anderledes. Det bliver nødt til at være. Og hvis det ikke gør det, så må vi gøre det alligevel. Ja, så gør vi det bare igen. Så gør vi det igen, ja. Så har vi lært noget af det.
this name doesn't mean anything to anybody. No. So that's why it doesn't matter. So why should it be there, man? That's my total point, is I think you can do what you want to do. Whereas like these are quite signature. You know, like that's really signature. I hope there's a I'm good happy to meet you. Yeah. Very happy That's to a meet you pleasure. too. Congrats. Thank you. Nu skulle da sødt, han kom forbi. Hvad? Ja, meget. Og han kunne også godt lide, at vi også bare var sådan helt... Okay, de 3 døbs, der bare står og har det sjovt. Derbies. Så vi har New York-filter, så gør den. Det Fashion Week har givet os, det har givet os en mulighed for at reflektere om, hvordan kan vi gøre det endnu bedre næste gang. Vi har fået rigtig meget ud af første omgang. Vi tog bare derud med oprejst pande, og så fik det mest ud af det. Og det tror jeg også godt, man kunne mærke på os, fordi at vi var ikke et sekund væk fra den stand der. Og satte os ikke ned et eneste sekund, og var sådan meget hurtigt, når vi skulle ud på toilet og lige have en break. Altså, der var ikke andet end den stand lige den uge der. Jeg vil bare gerne have det til at lykkes, og når man så skal sidde og sådan reflektere over tingene, så går det op for en, hvor meget det betyder for en, at det ligesom lykkes, ikke? Hvor spiller det ikke sådan hele dagen? Er der nogen, der er i tvivl om, at der er fest nu, eller hvad? Jeg er ikke i tvivl.